Jeg hedder Mette Schack Pedersen, og jeg kommer fra Nyborg Gymnasium. Det, der har overrasket mig allermest på det her samtræf med de palæstinensiske piger, det er, hvor udadvendte og hvor venlige de egentlig er. Og de er virkelig åbne og sådan nemme at komme ind på og snakke med. Og jeg føler mig ikke sådan presset på nogen måde, og der er ikke rigtig nogen tabu, og vi kan godt snakke om religion og deres konflikt, den snakker vi rigtig meget om. Og jeg føler, at jeg har fået et meget større sådan indblik i deres kultur og den konflikt og de sådan conditions, ja, de lever under. Og det er rigtig, rigtig interessant for mig som dansker at høre om, fordi det jo, altså, man ser en masse ting på nyhederne, men ved ikke rigtig, hvordan folk har det. Det er mere så meget det overfladiske. Her kommer man virkelig ned under og får noget mere at vide.